DeeJay Awards! Yeah. Vi har fået den ære af overrække Årets danske album. En fucking vigtig pris. De nominerede, dem kan I se heroppe. I kategorien Årets danske album præsenteret af Samsung er de nomineret. Eggerston, Armageddon. Og der skal mod til. Klumpen. Fra klumpen til pladen. Jeg drikker den hver dag, og jeg vil gerne have mere. Men de tomme flasker, de bliver bare flere og flere. Ville børnestedet ned. LOC. Prestige, paranoia, persona, volume 1. Hele natten til det føles ligesom sidst det gør. When I'm drunk in the morning. Lucas Graham, Lucas Graham. You might be lonely, lonely. It was what the one I... Thomas Barfod, Salt and Sea. Total god timing. Jeg blev lige interviewet derop samtidig, så jeg måtte løbe alt, hvad jeg fucking kunne. Jeg har kun lavet en EP, mand. Jeg er pisseglad for den her. Tak skal I have. Jeg håber, I har det fedt og have en fucking fed aften. Oh!